Klokken er 10 ved TV Danmarks bestyrelsesmøde. Mine herrer, det er med stolthed, at jeg vil præsentere TV Danmarks programflade for resten af året. Fantastisk. Ja, fortæl. Vil programchefen tage over? Jamen, det vil jeg da voldsomt gerne. Jeg har taget en lille ghettoblaster med. Ja, sådan. Ja. Og så vil jeg gerne byde velkommen til TV Danmarks nye tv-sæson. En mandlig mørk fotomodel udfører en såkaldt propel i fjeset på en mand med gigt. Det er vores nye vejrudsigt. En clairvoyant og plejer et mor, mens han stripper med sin bror. Og et skolebarn ser på. Hvor langt ned kan vi må nå? Ja. Sikke en sæson, vi får i år på TV Danmark. Danmark er de største. Det er jo fænomenalt. Men sig mig lige her, programchef. Ja. Kan de ikke fortælle om flere programmer? Jo, det her det sker til sommer. Følg med, når vi opslår en lejr i det mørkeste partier, hvor samspilsramte gadebørn voldtager en koalabjørn. Og et halvslagtet får, vi mænd og slagtning foregår. Og foråret er forsvandende kø. Og hvem er verden? Lisbeth Janneke. Den glemmer Lisbeth Janneke. Hun er pragtfuld. Nu synger vi alle sammen. Vi Præsenterer en ny serie med kendtes bikiniferie. Hele verden går i stå, når Amin smider sin BH. 16 nøgne stunt med til, parallelt parkerer en bil. Det skal ud på CD-rom, for langt ned kan TV komme. TV Danmark, how low can you go? Tjenesten på B3. Næste gang du siger Sovsen Jensen, fløjer patterne af dig. Så er der klokker. Papa! Far! Ja, min dreng. Jeg er stærkt utilfreds med den måde, du behandler mig på, far. Det er som om, du altid kun vil mig det næstbedste. Det næstbedste? Ja, det næstbedste. Det kan du ikke mene, min dreng. Jo, det kan jeg. Og jeg har til med skrevet et langt digt om det, far. Et langt digt? Ja, et langt digt. Og hvis jeg ellers kan få mit BO-anlæg til at virke, skal jeg fremføre det for dig, far. Jamen dog. Så, digtet hedder Nej, far. Og det går ned sådan her. Jeg er sproglig student, og jeg kommer fra Holte. Da jeg fik min uge, blev de gamle stolte og sagde til mig: Du har læst i bøgerne, vær så god. Vi forærer dig en lejlighed ved søerne. Nej, det ved jeg ikke, for der er ikke nogen butler. Skal jeg ind til faren, sagde. Okay, godt så. Får du også en butler. Men så er det også slut med at gå der, bokser. For lejligheden er fin, stor, lys og åben. Tag nu din Porsche og kan ned og kig på den. Nej, jeg vil ikke. Jeg gider ikke at køre. Jeg kan ikke finde vej derhen. Hvor min chauffør skreg jeg rigtig højt, så det skar ham i hjertet. Og græd en halv time, mens jeg hang ham i ærmet. Så, min dreng, tag den urolig. Du tager dig bare toget hjem til en ny bolig. Nej, for pokker, er du syg oven i hjernen? Er der fuldstændig slukket fra strømmen til lanternen? Tænk, hvis jeg blev set af nogle af dem fra gymnasiet, hvor sæder der er usle og brugte og laset af fattige folk, der er syge oven i lovet. Jeg vil hellere dø, end jeg vil køre med toget. Du kunne ellers tage en bodyguard med til at beskytte, men jeg tror egentlig ikke, at du er klar til at flytte. Det er ikke nogen skam at sige nej, far. Nej, far. Jeg er ikke forkælet, jeg er en fighter. Fighter. Det er helt okay at sige nej, far. Nej, far. Det lærte jeg på skolen i Schweiz, far. Hør, Sonique. Sikke noget gas, jeg har gjort en masse ting for at stille dig tilfreds. Men når jeg siger bolig, siger du nej. Bolig. Nej. Bolig. Nej. Når jeg siger S-tog, siger du nej. S-tog. Nej. S-tog. Nej. Du siger altid nej til mine gode idéer. Det er da klart, tag og tjek det her. Da jeg havde fået min hue og havde haft nogle dage, kom min far hen ved siden af mig og stod og sagde: Det her er ikke for at være gemen, men du skal få dig et job og lære at stå på egne ben. Jeg har kontrakter fra her til Uganda, så bare nævn et job, og du kan starte på mandag. Nej, far! Inden du går videre, skal du vide, der er en masse ting, jeg ikke gider. 1. Jeg vil ikke lave noget fysisk. 2. Det må ikke være hårdt psykisk. 3. Jeg vil være den, der bestemmer, og vil have en sekretær til at huske, hvad jeg glemmer. Jeg antager, at du heller ikke vil have ansvar. Jeg vil være chef, men uden at blande mig. Skal vi ikke køre hjem til Mads McKinley Møller og snakke om din fremtid over et par øller? Sagde jeg ikke lige, at jeg
lidt smart. Det er ikke nogen skam at sige nej, far. Nej, far. Jeg er ikke forkælet, jeg er en fighter. Fighter. Helt okay at sige nej, far. Nej, far. Det lærte jeg på skolen i Schweiz, far. Det er ikke nogen skam at sige nej, far. Nej, far. Kan du ikke lige stikke mig nogle skejser? Skejser. Til butler, kokker og designer. Nej, no. Please lad være at sige nej, far. Nej, nu stopper festen. Far, Ja. næste gang onkel Mærsk skal indvide et nyt skib, må jeg så ikke være ham, der smadrer champagneflasken ind i skibssiden? Nej, min dreng. Det plejer tante Margrethe jo at tage sig. Det kan jeg jo ikke mene, far. Hvorfor må jeg aldrig være med til noget af det sjove? Hvorfor er der altid Margrethe med? God aften og velkommen endnu en gang til Hvem vil være pizzeria eller kioskejer? Og velkommen til dig, Hamdi Habib Hassan. Det gik jo godt sidst. Jo, tak. Så er vi endnu en gang klar til at spille Hvem vil være pizzeria eller kioskejer? Her starter dine 60 sekunder. Hvorledes forholder man sig til kød, der har været på gulvet? Op på pizza. Korrekt. Altrekrit import-eksport fødevarer i Højbjerg vil snart få ny ejer. Hvornår? Når iværksætterydelsen udløber. Korrekt. Hvad betyder begrebet sidste salgsdato? Pas. Sidste salgsdato er en begrænsning af en vares holdbarhed med hensyn til salg eller brug i fødevarer. Nej, det siger mig ikke noget. På hvilket sprog skal varedeklarationer være i danske kiosker? Polsk? Nej, dansk. Det har jeg aldrig set. Ja, det er vi mange, der ikke har. Hvad siger man til en kunde, der insisterer på at få en kvittering? Ud af min kiosk! Korrekt. En kunde kommer ind i Ankara 11-kiosken. Kiosken er uden personale. Hvad laver de? Ser Al Jazeera med fuld skrue på lyden i baglokalet. Desværre, Ankara 11 er en tyrkisk kiosk, hvorefter personalet siger TRT med fuld skrue på lyden i baglokalet. Ja, min fejl. Mest benyttet grossist for sodavand og sukkervarer for kioskejere? Hells Angels? Korrekt. På skiltet uden for Al Razaram-markedet i Grenum tilbydes kun... Der gik tiden, Hamdi. Ja, det gik ikke så godt. Nej. Kun 4 rigtige, og det betyder, at du modtager vores trøstpræmie. Nemlig et helt års skærpet inspektion fra stadsdyrlægen samt en smiley med begge mundvige nedad. Tillykke! Så er der klokker. Og så stiller vi om til den seneste kamp i Superligaen. Ja, og vi er i gang med de sidste minutter af kampen Brøndby-FCK. Det er lige nu Brøndbys Michael Laudrup, der har bolden. Han sender den videre til John Faxe, der løber ind foran FCK's mål. Han afleverer til venstre, bliver det Ron Hornbæk, der forsøger at hætte bolden i mål. Men FCK's målmand Moses Hansen haster sig efter den og sparker næsten helt ud til holdets anfører. Skuespilleren Robert Hansen, der hele tiden bevæger sig ude på banens hvide linjer. Og her fløjter dommer Michael Apetri kampen af. 0-0 mellem Brøndby og FCK. Og i morgen sender vi fra opgøret mellem FC Midtjylland og OB, der skal afgøres af lokale landmænd i form af traktorkonkurrence. Og så løber begge hold på banen til denne spændende kamp i Superligaen mellem Brøndby og Herfølge. Og der kommer Brøndbys gule og blå drenge Vestegns helte og så det der ikke Herfølge. Hvem er I? Vi er genmodificeret majs. Hvad laver I her, og hvor er Herfølge? Vi har implementeret 5. stadie i vores underplan om verdens herredømme og har spist Herfølge. Hvad har I spist Herfølge? Hvorfor? De smagte bedre end Stitøfting. Vi er genmodificeret majs. Ja, det siger I jo. Men har I en chance mod Brøndby så? Vi er genmodificeret majs. Vi er resistente over for skadedyr. Så hvad tror du selv, mester? Den bemærkning faldt vist ikke i god jord hos Brøndbys fanskare. Det ser ikke godt ud. Vi er skredet.